Ja, jeg råber bare lige. Jeg er død i forvejen, så jeg råber der hele tiden, så det er så fedt. Yes, velkommen til jer alle. Til dem, der ikke kender mig, så hedder jeg Thomas, og startede som golfmanager her i sommer. En speciel velkomst til Rasmus. Tusind tak, fordi at du fandt tid. Du ved jo, at du har været, i hvert fald her i efteråret, der har du haft en rimelig tætpakket kalender, skal jeg overfor. Der har været travlt. Ja, så fedt du vil komme. Så er der en anden, der har en tætpakket kalender, det er som jeg som kommentator i golf. Tak til dig, Thomas, fordi du også har fundet tid og vil hjælpe os her i dag. Jeg synes, det var en fed kombi af to tidligere forsommermarker og en kommentator og en spiller og så videre. Så tak for det. Rasmus, du har snart været medlem her i 20 år, og jeg har været ansat i 5 måneder. Så jeg skal ikke tage æren for din succes. Jeg synes godt nok, det er blevet bedre de 5 måneder, er det ikke det? Det er sådan, at vi er bare gået opad. Du kom ind lige, da vi var på vej tilbage, og så fik du lige vendt. Ja, så fik jeg vendt skøden. Ja. Tak godt. Ej, jeg skal nok tage cirka 0% af æren for, at det er gået der så godt. Jeg kan love dig, at jeg følger dig hele tiden. Også i Sydkorea kl. 4 om morgenen stod jeg op, og det var lige der, hvor du slog den anden stad ind på 9. grine og hålede. Det så meget godt ud. Der var jeg fuldstændig, så gik jeg godt nok i seng. Jeg gik godt nok i seng på vej til 5 igen, vil jeg sige, fordi der var lige kommet på bogis. Men jeg er super glad på dine vegne, og jeg er mega stolt på Furesø Golfklubs vegne. Og nogen i golf, mine tidligere kollegaer i den Dansk Golfunion, de kalder mig for Minikate. Og det er ikke ham, der er Kjeld. Det er Kjeld Østergaard ude i Smørum, der er direktør derude. Han blærer sig altid over de der Smørum-spillere. De klarer sig jo altid rigtig godt, ikke? Så nu er de begyndt at kalde mig Minikate, fordi jeg også blærer mig lidt. Og det er jo, kan jeg jo takke dig for. Tak for det. Men fedt, at I vil komme her i dag. Efter interviewet, så er der mulighed for at stille spørgsmål for jer. Så kører I bare løs. Thomas vil fise rundt med mikrofonen, eller hvis I ikke selv kan bruge lokalet op. Til slut, så vil Lotte, vores formand, udnævne Rasmus til æresmedlem. Der er mange af jer, der allerede har bestilt mad, dagens ret, så den er klar til dem bagefter. Og jeg skulle helt sige fra køkkenet, hvis der er flere, der har fortrudt, at de ikke har fået bestilt, så er der mere derude, som vi siger i Jylland. Eller også fra menukortet. Så værsgo til scenen af jeres. Jamen, tak for det, Thomas. Og jeg håber, at man kan høre, hvad der bliver sagt. Tak fordi der er kommet så mange. Det synes jeg faktisk personligt er meget rart, og egentlig også er meget rart, Rasmus, at der er nogen, der gider at høre på det, du har at sige. Ja, det vil jeg sige, det er imponerende, at vi har fået så mange til at komme. Og det er trods alt, jeg kan se, at mine forældre er der også. Det er mine også. Jeg vil sige, det har været skuffende, hvis vi kunne have så mange, og som mine forældre ikke var der. Men jeg vil sige, de gør det sgu godt. De kommer ud til mange turneringer, og det sætter jeg kæmpe stor pris på. Æresmedlemskabet, Lotte, det kommer vi tilbage til, men bare lige, Rasmus, til at starte med, hvad betyder, da du fik det at vide, og i det hele taget at blive æresmedlem af Furesø Golfklub, hvad betyder det? Det er da kæmpe stort. Jeg har brugt rigtig mange timer heroppe. Jeg kan huske tilbage, jeg startede til vintertræning hos Russell, da jeg tror jeg var 6 eller 7, sammen med min far. Han spiller så ikke helt så meget golf, som jeg måske håbede, han ville på nuværende tidspunkt, men jeg startede op helt lille, ikke? Og har brugt rigtig mange timer sammen med både juniorvenner og så elite. Jeg kan huske mange af vores tidligere matcher i Danmarksturneringen, da jeg var jeg ved ikke, jeg har været en 12-13 år, og så skulle spille ude i Danmarksturneringen mod fuldvoksne mænd sammen med Thomas. Så jeg gad godt at se, jeg gad godt at ligesom vide, hvad de har tænkt, da de mødte op på første time. Så ser jeg, der er Thomas, og så er sådan en lille der. Nå, nok sikkert så Og men med din selvtillid, så vil jeg faktisk sige så du mener, jeg var 1,5 meter høj, men så voksede lidt? Ja, okay. Men det er kæmpe stort, og jeg er virkelig stolt over at kunne kalde mig æresmedlem herude. Og nu siger du lidt om det, men altså, Furesø Golfklub, hvad har den og netop det sammenhold, hvad har det også betydet for dig, at du ikke trods alt skulle stå herude hver eneste dag alene, men at vi har Anders, vi har Stig, der er sikkert også nogen, jeg lige glemmer, men... Igen selv, hvis nu kan jeg huske, så da jeg først
begyndte at spille for førsteholdet, så var det jo sammen med Benjamin Tobias Pope, det var sammen med Simon Mikkelsen, det var Frederik Dreyer, Niklas Spiel, Oliver Percy, og alle de her gutter, ikke, som jeg brugt rigtig mange timer herude. Igen, de var jo alle sammen lige et par år ældre end mig, men jeg husker, jeg brugte så mange timer nede ved Shipping Green, kastede bolden ind i skoven, og så skulle finde en måde at komme ind på green på. Så jo, at kunne bruge al den tid og træne, og det er nok også en af de ting, som nu bruger jeg primært Andreas Kale som min træner i dag. En af de ting, han er dygtig til at sige til mig nogle gange, hvis jeg synes, hvis jeg ved at køre lidt sur i det, jeg synes ikke rigtig spillet er præcis, hvor jeg gerne vil have det. Ligesom at huske mig på, hvorfor det var, jeg startede med at spille spillet. Det var jo fordi, det skal være sjovt, ikke? Og nogle gange kan det godt være, nogle gange kan man godt lidt glemme, at det rent faktisk er, at man startede med at spille spillet, fordi det var sjovt. Så det er vigtigt at huske på nogle gange. Må jeg lige spørge, de her mikrofoner, virker de, eller er det lige meget? Det virker. Det virker? Okay, så fortsætter vi. Jeg ved også, at klubben har gjort rigtig meget i din amatørtid og sendt dig ud til turneringer og sådan noget. Altså, hvad har det gjort, som selvfølgelig også været på landsholdet, men de her muligheder, som Furesø også har givet dig i de første, skal vi sige, 8-10 år, inden du så tog til USA? Ja, bare sådan hele samarbejdet, både for Furesø og den støtte, jeg har fået derfra til at kunne komme ud og spille ranglisturneringer, da jeg var de her, meget unge, de her 10-12 år. Det har da gjort meget, ikke? Så jeg vil sige, at man kan også se, nu kommer vi nok ind på det igen, vi har det her Team Cup hold nede her i starten af januar nede i Abu Dhabi, ikke? Og halvdelen af holdet er dansk. Og jeg har fået igen, vi har både tvillingerne, vi har flere unge, der kommer ud nu, ikke? Så vi har fået mange spørgsmål sådan hver uge til de her turneringer der, er der noget vandet, eller hvad er det, der foregår? Fordi vi er jo et så lille land, som vi er, så mange golfspillere har vi trods alt heller ikke, men vi kan bare producere så mange gode golfspillere, og det er ikke for mig, at Furesø har haft en kæmpe aktie i det, men det er også bare sådan det helt generelle junior elite miljø. Igen, jeg tror altid, der er plads til forbedring, men vi ser de her overgange her fra 97, 98 og så til 2002, hvor vi har sindssygt mange dygtige spillere, ikke? Så bare hele det miljø at vokse op i med den støtte, at man har andre, så det netop bliver sjovt, så man har lyst til at bruge de timer, der skal til for at blive rigtig god. De har gjort en kæmpe fordel. Altså det er jo en individuel sport, så når du er ude på DP World Tour, betyder det så meget, at der er 9 andre danskere? Kunne det ikke lige så godt være 9 andre nordmænd? Nej, jeg synes faktisk, det gør noget, ikke? At det er lidt ligesom en familie, man har derude. Det er ikke bare kolleger. Det er klart, jeg kender mange andre, der er ikke nødvendigvis er danskere, ikke? Men at vi har det her sammenhold som sådan en lille familie, ikke? Vi er ud og spise sammen, bruger tid uden for banen også, og egentlig bare hygger og spiller prøverunder sammen. At det er vigtigt, fordi jeg vil sige, hvis man har en sæson, hvor man spiller 28-30 turneringer, og man bare er derude, man spiser selv, og man bruger selv, så vil det blive lidt ensomt, ikke? Så det her med, at man har andre, der er i samme båd som dig selv, ikke? Og du bruger tid, og godt kan lide at bruge tid også uden for banen, det er super vigtigt, og hjælper dig også med at spille bedre. Og nu tog du selv hul på den her Team Cup, så lad os bare fortsætte med det. Vi skal nok komme til sådan oplevelser på DP World Tour og alt sådan noget, men den her 5 danskere, det vildeste, synes jeg, det er den der sådan proces, der var omkring din udtalelse. Altså, jeg synes, det er en super fed historie, så jeg vil egentlig bare sige take it away, og så om hvordan du fik overdraget beskeden. Ja, så nu havde jeg jo spillet, jeg har faktisk mødt Luke Donald første gang, mødte ham i Irland til Irish Open. Det var den første turnering, jeg spillede efter jeg har vundet den 3. turnering på Challenge-turen. Og talte lidt mere om kort, mødte ham bare. Så nu min caddy, som jeg har haft siden april i år, Brian, han har tidligere gået for Niklas Kossert, som jo er en af vicekaptajnerne. Så jeg får kaldet, da jeg er ude i Australien. Jeg tror, det er om tirsdagen den første uge. Og jeg er egentlig blevet færdig for dagen. Jeg har fået lavet at spille en prøverunde, har fået forberedt mig lidt, så er jeg egentlig tilbage på hotellet. Og så skriver Brian, min caddy, der til mig, at der er et par vicekaptajnerne, der havde spurgt efter mit nummer, om jeg ikke lige kunne sende det. Så tænkte jeg, jo, det er fint, jeg sender mit nummer. Og så går der jo 20-30 minutter, så får jeg en besked fra Luke Donald, om jeg havde tid til at snakke. Så må jeg lige sige, jeg var lige på vej. Siger man nej til sådan noget? Nej, så skulle jeg ikke så godt. Jeg sagde, jeg er klar, Peter. Jeg skulle lige have været helt klar.
Nej, så snakkede jeg med ham, om han spurgte, om jeg har lyst til at komme ned og spille det her Team Cup, som jo, igen du har beskrevet lidt før, det er lidt ligesom en general prøve for Ryder Cup, så det der kæmpe stort, ikke? At igen, det bliver min første fulde sæson på DP World Tour med fuld kategori, ikke? Jeg har været professionel i 18 måneder, så det er da gået virkelig hurtigt, det må man sige. Men jeg glæder mig helt vildt. Og så også, at vi har så mange danskere på holdet, det er næsten Danmark mod England. Og så har du god succes i holdspil, ikke? Jo, tak være dig. Ja, også vil jeg sige. Vi havde lige et DM i Esbjerg for 10 år siden efterhånden. Ja, er det alligevel 10 år siden? Det tror jeg. 9. Er det kun 9? Okay. Men altså sidst der var en dansker med på Team Cup. Kan du huske, hvad der skete med ham? Han spillede Ryder Cup. Jeg vil sige, det ville være rimelig imponerende, hvis alle de danskere, der så spiller over. Jo, men altså... Men helt ærligt, er det noget, der har strejfet dig? Det har det da helt sikkert. Det er klart, at jeg skal levere rigtig mange gode resultater her, hvis det skal komme på tale. Det er klart, jeg har fået nogle flere spørgsmål om, hvad vil være en god sæson næste år, hvad vil være en fantastisk sæson, og hvad vil være en fuldstændig vanvittig sæson. Og der er da klart, der vil det jo falde ind i den sidste kategori, at fuldstændig ud for kategori god, ikke? Så nu i første omgang, så glæder jeg mig egentlig bare til at komme ned og forhåbentlig gøre god figur ned til det her Team Cup, og så få en god start på de andre turneringer, der ligger i de kommende uger derefter. Nikolaj kom jo med på et afbud sidst. Det var Rasmus afbud. Ja. Jeg tænker, hvis der kommer et afbud, kan du bruge en forsvarsmarker igen? Jeg skal ikke grine så højt, synes jeg. Det er faktisk værd med den succes, vi havde med at lige skal nødt til lige at ringe til Luke Donald og høre, om han har plads til det ekstra, bare lige for forsvaret. Ja, men det er det, jeg mener. Godt. Jeg var inde på din selvtillid før, så kommer vi til sådan nogle af dine største oplevelser og sådan noget, men for os, der nu kender dig, og også min kommentatorkollega Andreas Hardø, som jo også er jeres medlem her i klubben. Den der selvtillid, du render rundt med, jeg kan ikke huske, du ikke har haft den, men kan du selv sådan huske, sådan, eller sætte ord på, hvad det er, der ligesom har givet dig den fra start af, og selvfølgelig bygget ovenpå hele tiden? Altså jeg synes jo, da jeg voksede op, at jo, det er også det, du kan huske, jeg havde meget selvtid, ikke? Da jeg nu kom til USA, så de første 2-3 år, jeg var på college, der begyndte jeg at bøvle med spillet. Det er klart, at jeg tog til USA. En ting fra rejse, eller flytte ud hjemmefra, men også rejse over til et helt anderledes miljø. Det er i USA helt generelt, det må du også kunne genkende til, at det er super konkurrencepræget. Og så især nu tog jeg på Oklahoma State, som er en af de historisk gode golfskoler. Og der er det benhårdt. Altså, vi har ved det hold, vi har haft, at hvis du ikke spiller godt, så spiller du bare ikke turneringerne. Så jeg vil sige, det er jo også en hård hverdag, at du render ud, du begynder at bøvle med spillet. Og så lige pludselig går der mange turneringer, før du spiller. Det går lang tid, mellem du spiller turneringer, ikke? Så er det svært med at komme ind i en rytme, du begynder at tvivle lidt på, hvad der lige foregår. Men jeg tror, at jeg i midten af den her periode, jeg satte mig ned og tænkte, okay, det endelige mål for mig er ikke, at jeg skal blive verdens bedste college-spiller. Det er, at jeg skal være så god som muligt, når jeg nu bliver færdig med college på et tidspunkt. Ikke? Så jeg begyndte at slappe mere af, og så bare tænke på at se, om jeg bare kunne blive en lille smule bedre hver dag. Så jeg tror, efter at jeg igen boksede med mit spil i de her 2-3 år. Det er fint, når jeg var hjemme om sommeren, så spillede jeg fint hen over sommeren, og så tilbage til USA, og så var det stadig bøvlet. Tror jeg bare har givet mig endnu mere selvtid. Jeg ved, at igen, golf er jo et spil, hvor min coach derovre sagde det faktisk meget godt. Man er aldrig helt så god, som man tror, man er, men man er heller aldrig så dårlig, som man tror, man er. Så hvis du spiller rigtigt nogle gange, så kan man jo føle, at jeg spiller fantastisk. Jeg kommer aldrig til at spille dårligt igen. Men du er aldrig så langt væk fra, at du spiller sløjt. Men når du så også andre gange, hvor hvis det går skidt, du er i en skidt periode, så er du bare heller aldrig nogensinde så langt væk fra at spille god golf igen. Så det her med at ligesom bare en fod foran den anden, og bare prøve at blive en lille smule bedre hele tiden. Og så bare kunne vise over for mig selv, at okay, det der kan jeg sagtens klare. Så jeg har en indre tro på, at hvis jeg bare gør mit arbejde, så skal det resten nok komme på et eller andet tidspunkt.
Men jeg tænker også inden det, altså nu har jeg jo set nogle af de videoer, som træner Andreas Kali har fra da du var helt lille. Og der var også masser af selvtillid, og jeg kan også selv huske det som forsvarsmark. Altså også inden du tog til USA, er der ligesom noget, som du siger, men det er sgu nok på grund af sådan og sådan? Jeg har faktisk, jeg er måske svært ved at pinde på noget. Nu er det jo sådan, at jeg er en kæmpe kæmpe konkurrencemenneske. Jeg er en ret dårlig vinder, men jeg er en markant dårligere taber. så det her, så bare helt generelt, jeg prøver over på alt. Jeg vil jo bare vinde for enhver pris, ikke? Så er det ikke. Jeg så godt, du har jo måske givet mig en lille smule idé til, hvad du kunne spørge til. Jeg har svært ved at lige pinpointe, hvor det måske var kommet fra. Og jeg har mere selvtillid nu, end jeg havde før jeg tog til college. Altså selv nogle gange igen, så kan det være, at man kan kigge ud, og det kan se ud, som om man har så meget selvtillid og er iskold. Når vi står i situationer ude på banen og kommer ned i sidste huller, der er ikke nogen af de spillere derude, som det kan godt være, at de ser fuldstændig karm ud udenpå, men inde i der foregår der alt muligt. Og sådan er det for alle. Og jeg ligesom at indse det er ikke, fordi hvis jeg står der og føler, okay, jeg er virkelig ukomfortabel og gør mig, at jeg er presset, så kan jeg kigge over og sige, at det er han ikke. Jo, det er han også. Han er bare bedre til at håndtere det. Så det er med at ligesom acceptere, at der kommer til at være masser af tidspunkter, hvor du godt kan mærke, at du presser, så acceptere det. Så bliver det ligesom nemmere at så refokusere, og så fokusere på, hvad du egentlig prøver på at gøre. Altså, jeg har lige et eksempel, som jeg har også nævnt det i en kommentering engang omkring Rasmus. Vi var at spille divisionsmatch, og så spillede forsvar om formiddagen, så til singlerne, så er han ude før mig, det vil sige, at jeg laver handicap med ham dengang. Jeg tror, det var i Asserbo. Så Rasmus kommer gående ned op fra Tisted, der ligger sådan lidt tilbage, og jeg går hen sådan, kom du godt fra land, og så går han. Altså han er 1,40 høj, ikke? Så han går der med sin trækvogn der og bare siger, hvis du vil finde min bold, så kan du bare kigge ud midten af fairway. Så det var lidt den selvtillid, som jeg i hvert fald følte, at du... Make it till you make it, ikke? Ja. Men nu nævnte du så det her universitet, altså at du var over 5 år, de første 3 år var lidt en kamp, men det må så også have givet dig en opblomstring, at det så lykkedes på det her universitet, som har fostret Ricky Fowler, vi snakker Victor Hovland, Matthew Wolf, sikkert også flere andre. Ja, jeg vil sige, nu er Oklahoma State lidt specielt, ikke? At jeg kunne godt have valgt at tage over på et college, hvor jeg vidste, okay, jeg kommer til at spille hver uge, det er fint, og så kan jeg prøve at blive bedre spiller stadig mange fede turneringer og sådan noget. Men jeg valgte at tage over et sted, jeg vidste godt, hvis du ikke spiller godt, så spiller du ikke. Og et eller andet sted tror jeg, at det har været ekstremt sundt for mig. Igen, jeg har virkelig kunne gå ind og sige, okay, jeg fokuserer bare på at blive bedre. Men det er ikke for alle. Der er ikke alle, der vil kunne håndtere, at du kommer over så halvvejs på tværs af kloden. Så oparbejder du college for at spille golf, og så spiller du ikke turneringer, fordi du ikke spiller godt nok. Men igen, det kan godt sammenligne lidt med... Det er jo lidt det samme som professionel golf et eller andet sted. Det er rimelig simpelt. Det er benhårdt. Hvis du ikke spiller godt, bliver du ikke betalt, ikke? Og der er alligevel så svært ret mange udgifter, der skal dækkes på sådan en professionel turnering, ikke? Altså over en professionel sådan sæson. Så det her med at ligesom... En af de ting, jeg lærte meget, det var det med at score sin bold. Og ligesom sige, hvad end du har på dagen, det kan godt være, at man ikke føler, at jeg kan ikke ramme bolden skidt, jeg ved ikke rigtigt, hvor den flyver hen, jeg kan kun lidt slå det her, sådan lidt en fade ud, det er egentlig ikke det, jeg gerne vil, men det er bare det, jeg har. Så siger jeg, okay, det er det, jeg har i dag, hvad er den bedst mulige score, jeg kan lave med det spil, jeg har i dag. Om det så er 65, 62, 72, hvad end det er, prøv at komme dig tæt på den optimale score med det spil, du har på dagen. Fordi når du kommer ud i professionel golf, så kommer du til at have dage, hvor det bare ikke vil. Jeg kan huske den anden sejr, jeg havde i år nede i Abu Dhabi. Jeg spiller pisse godt, jeg tror jeg går 7 under i første runde, der er del føring, og spiller så fint nok i anden runden. Og jeg tror, jeg går i par i anden runden, var lidt irriteret at have fået en lidt dårlig afslutning. Og så kom jeg ud i tredje runden, og den er der bare ikke. Altså jeg har den overhovedet ikke. Jeg slog den alle vejen. Jeg havde ingen kontrol, det var bare en kamp. Og jeg formår så alligevel at få kæmpet mig rundt i 2 underpar, som var det absolut bedste, jeg kunne have gået den dag. Jeg kunne nemt have gået 3-4 over par, og så ud af turneringen. Og så går jeg ud og har jeg tror jeg havde den laveste runde om søndagen, med at komme bagfra og så vinde.
Så forskellen på at få holdt sammen på det om lørdagen på en dag, hvor det ikke fungerer, det er det, der gør forskellen i sidste ende. Det er det, der giver mig muligheden for at kunne gå ud og gå en rigtig lav rundt og have en chance om søndagen. Så er det også et af de råd, du vil give videre? Altså hvis du skulle give råd til, og der sidder der nogen juniorer. Altså det der med, at det skal ikke fylde mere, hvis man har en dårlig dag, det tror jeg mange af os har prøvet, at så går man og pisker sig selv lidt op og bliver irriteret, i stedet for i virkeligheden lige præcis det modsatte, som vel også er det sværeste. Ja, igen, og nu er det ikke fordi, at jeg ikke er irriteret, når jeg har nogle af de slag, jeg slår selvfølgelig irriteret i momentet, ikke? Men det er der med, at det er aldrig lige meget. Hvert eneste slag, du kan spare, det betyder noget. Igen, der har også været en historie for, at der er nogle spillere, det kan være, at han har fået en god start på sæsonen. Jeg kan ikke huske, hvem der fortalte mig det her. Men en af de spillere ude, eller jeg tror måske det var Brian faktisk, at de var ude at spille. Jeg tror det var Donald Links. Det var sådan lidt midt på sæsonen på det her tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvem det var, men der var en de spillede med det, at de var ude tidligere om søndagen, fordi de havde kun lige klaret cuttet. Ham, der de spillede med, han er åbenbart gået. Han var med frem efter 2 runder, og så har haft lidt en dårlig tredje runde og fået lidt tilbage. Han lå egentlig fint op på ranglisten. Og han var ude, og man kunne bare se, at han gad bare ikke at være der. Han var chattet bare rundt og så videre, ikke? Senere på året, han begyndte så at bøvle med spillet. Han ender med at misse hans kort med, ikke, det var 1,5 point eller sådan noget. Så kan man bare kigge tilbage og sige, hvis han ikke bare havde taget sig sammen der igen. Så hvert eneste slag, uanset hvor surt det kan være, det er jo ikke fordi det er specielt sjovt, hvis du spiller dårligt, og man er så 4-5 år par, så skal vi ved med at kæmpe. Men hver eneste slag kan betyde noget. Og er der andre sådan råd, som du, når du tænker tilbage, at enten fik du et godt råd, eller du fandt selv på og fandt ud af noget, som har gjort en stor betydning for dig, om det er i din juniortid på college, eller nu her som pro? Jeg tror, det bedste råd, jeg kan give ud over det her med at give med at kæmpe, det er, at hvis vi kigger på sådan rent træningsmæssigt, ikke? Det er at få lavet en plan. Altid have et formål med det, du laver. Jeg har den opfattelse, at selvfølgelig skal du lægge rigtig mange timer, hvis man godt vil blive ekstremt god til golf. Men det er vigtigere, at du har så høj kvalitet i det, du laver som overhovedet muligt. Man ser også de bedste spillerne, det er ude til turnering. De forbereder, de bedste spillere er ikke dem, der står og så bare slår bold i 4 timer om onsdagen. Så ved man, hvis man ser en, der står og slår bold i 5 timer om onsdag eftermiddag, så ved man, at det bliver ikke en god. Så det her med at have en helt klar plan og sige, at det er bare det, jeg laver. Jeg har det jo sådan, hvis du så har lyst til bagefter, så okay, nu går vi lige ned og hygge os, og så tager jeg chipper rundt og så videre. Fint. Men jeg kommer ud og jeg siger, at jeg har de her ting, dem får jeg bare lavet. Jeg får lavet mine ting, og så derefter så kan jeg have nogen, der går rundt og tale og så videre, bare få slappet af og få hygget. Men jeg får lavet mine ting først og fremmest. Hvis du bare, jeg har min filosofi er, hvis jeg bare sørger for at få lavet mine ting hver dag. Blive en lille smule bedre hver dag. Så hvis du bare kan få nok gode dage, nok dage, hvor du bare bliver en lille smule bedre, så over tid, så kommer du til at, så bliver du klart bedre. Og sådan en liste kan man vel selvfølgelig lave med sin træner. Man kan vel i virkeligheden også gøre det med sine træningskammerater. Jo. At det igen, at det behøver ikke at være det allermest fancy ting. Det er bare at sige, okay, i dag jeg vil have pottet lidt, jeg vil have chippet, jeg vil have slået langt bold. Så simpelt kan det være. Bare sige, okay, det er de her ting, jeg skal lave. Når jeg har lavet det, så kan jeg sætte check og sige, okay, yes, jeg har fået lavet mine ting. Nu er du så derude, hvor det hele er sjovt, men jeg tænker på, du må have nogle vilde oplevelser allerede, og der er mange på vej, og forhåbentlig også til Team Cup her, men nu har du givet nogle råd. Kan du ikke også lige dele sådan nogle af de største oplevelser, du har haft? Igen, det kan både være fra USA, det kan være Challenge Tour, også bare for at give sådan et indblik i, hvad det er for en verden, det er du rejser rundt i. Jeg tror, at den bedste, det er en god historie faktisk. Det er Donald Links her i år. Og vi får startlisten. Det er den turnering, vi spiller på 3 af verdens fedeste linksbaner. Carnoustie, St. Andrews og Kings Barnes, så det er sådan et pro-am-format, som man spiller med normalt, og det kendte, velhavende mennesker, whatever. Og jeg får startlisten der, og jeg skal spille den første runde. Jeg skal spille, den pro, jeg spiller med, det er Adrian Otaegui, og så vil jeg se
Min spilmarker, det var Hugo Lewis, som jeg på det tidspunkt, jeg vidste ikke rigtig fokuseret. Jeg har ingen. Og så, jeg går mig over der, jeg tror, at normalt kommer startlisten ud der om tirsdagen. Så jeg er over på putting green der onsdag, går over til min caddy der. Har du set, hvem vi skal spille med? Så siger nej, det har jeg ikke. Så ved du, hvem er Hugo Lewis er? Så kigger han bare på mig, som om jeg var fra månen. Nå. I nok. Jeg spurgte så mine forældre, om de kender ham. Ja, men det gjorde de havde godt hørt om ham. Så jeg spiller med Hugo Lewis alle runderne, og så i første runde, der er vi som Ota Igby. Hans marker, det er Chico Torres. Trommeslager Bon Jovi. Okay. Mm-hmm. Igen, og så tror jeg, så spillede vi Carnoustie. Var det Mike Rutherford fra Genesis. Og så den sidste, jeg spiller med Abi Barnard på Kings Barnes, og han var Dave Farrell, som er bassist i Linkin Park. Så ja, det var lidt specielt. Det stod faktisk, at vi skulle slutte på St. Andrews der i første runde, og Hughes til at slå ud. Det annoncerer jo, at Hughes skulle slå ud. Så startede han sang med at spille inden bagfra. Du må bare høre det inden, for der var sådan en bar, vi spillede den anden. Det var en legendarisk. Og hvad med altså også sådan spillemæssige højdepunkter eller noget af den stil? Spilmæssige højdepunkter. Den tredje runde i samme turnering, hvor jeg gik 11 under på Kings Barnes. Også... Lad mig lige høre, hvor mange har prøvet at lave bare 47 point. Okay, tak. Det er jo lidt en sjov turnering, ikke? For det kommer fuldstændig an på, hvordan scorer sig til det. Det kan være hvad som helst. Du er i Skotland i oktober, ikke? Så jeg ved aldrig helt, hvad det var. Vejrudsigten var god, så vidste godt, at der er også gode score til. Jeg har gået 2 fine nok runder de første 2 dage. Ikke noget specielt. Jeg tror, jeg lå nummer 40-50 stykker eller sådan. Og jeg starter så på Kings Barnes, og jeg synes ikke rigtig, at jeg har fået nok pot i. Jeg starter så på det første hul. Screenhastigheden er lidt anderledes mellem de 3 baner, så man skal lige skyde sig ind. Starter med på det første hul og træpot for 6 meter. Ikke lige den start, jeg har lyst til, kan man sige. Vi slår den så ind tæt på hul 2 og misser så for 3 meter på birdie. På det tidspunkt, der tænkte jeg ikke, at jeg skulle lave 12 birdies på de næste 16 huller. Men jeg vil sige, det var en af højdepunkterne. Hvis jeg skal vælge en runde specifikt, så vil jeg nok vælge min finalerunde nede i Tyskland for at vinde min tredje Challenge Tour turnering. Det er faktisk også en god historie. Vi har siddet med de andre danskere, og vi har spist aftensmad der om, jeg tror det var onsdagen. Det er sådan lidt den er lidt funky i banen, at den er smal, ret lang og smal, og så er der ret mange træer. Så der nogle gange skal der ikke ret meget til, før man kan være fuldstændig blokket ud af træer. Nogle gange er det næsten bedre at miste lidt mere. Ikke? Og jeg havde bare sagt, prøv at der er mere rough, end der var. Jeg spillede den året før. Der er mere rough, end der var året før. Jeg kan ikke se, at man kan gå lavt. Man kan godt, men selvfølgelig kan man gå 5-6 under. Jeg kan ikke se, at nogen kan gå 7 eller 8 under. Og jeg tror, jeg spiste med Jeppe Christian Andersen, jeg spiste med Victor Seedal, og jeg spiste med John Axelsen. Så jeg havde sagt, at man kan ikke gå 6 under, 7 under max. Så går John selvfølgelig ud og går 8 under næste dag. Og jeg siger bare, jeg kan ikke se, jeg kan overhovedet ikke se det. Så jeg spiller fint nok første dagen, spiller sløjt anden dagen. Og så får jeg går 5 under i tredje runde og rykker lidt frem. Synes faktisk, jeg spiller godt. Så kan jeg godt begynde at se, okay, det kan måske godt lade sig gøre at gå en rigtig lav score, hvis man virkelig får gang i potteren. Men altså, du skal spille noget nær perfekt. Så jeg tror, jeg er 6 slag bagud inden finalerunden. Jeg tror, du ligger på en 10. plads i hvert fald. Ja. Jeg ligger på en 10. plads, men jeg er 6 slag bagud, og det er ikke bare en, der er stykker af. Der er et par stykker, der er. Og tænker, okay, jeg tror, jeg var 8 under. Nej, jeg var 6 under samlet. Og jeg tænkte, okay, hvis jeg kommer til 14 under, så er der en lille chance, tror jeg. Og jeg får gå ud og spille. Det er nok noget nær en perfekt runde golf. Jeg tror måske, jeg lavede en bogey. Det var så nok, det var måske faktisk lidt uheldigt. Men jeg tror, det er nok det tætteste, jeg har været på en perfekt runde golf. Jeg tror ikke, jeg synes ikke, jeg slog. Jo, det kan altid lige være et pot, man kan holde, men jeg synes ikke, der var noget slag, og jeg slog bare og tænkte, okay, den var mere end bare et par meter ud af den linje, vi prøvede at slå den på.
Så hvis jeg skal pikke på sådan et spilmæssigt højdepunkt, så var det. Fordi det var noget nær den perfekte runde golf, og det var også det, der skulle til, hvis jeg skulle ind med at vinde turneringen. Og så vinder du den tredje, ikke bare en turnering på Challenge Tour, men det er den tredje. Altså det må også have... Er det sådan noget, der guider dig op og får dig til at spille bedre, eller bliver du også, som du nævnte før, den der nervøsitet, når du er derude, og du er måske så langt foran de andre, så du ikke helt ved, hvad der skal til, men alligevel? Jeg tror ikke, jeg begyndte ikke at tænke synderligt over det før. Jeg tror, da jeg manglede 4 huller. Jeg har lige lavet bogey på 14, uden egentlig at slå noget synderligt dårligt slag. Det er bare en bogey. Det er jo lidt sådan, banen var. Det er også der, hvor jeg synes, det er svært at se, man kunne gå rigtig lavt, fordi jeg synes egentlig, man kunne slå fornuftige slag, og så bare løbe ind i en bogey. Men efter jeg laver den, og så laver birdie på hullet efter, så ved jeg godt, okay. Jeg er 7 under på det her tidspunkt. Kunne godt se lidt scores, men man ved aldrig rigtigt. Der er nogle enkelte birdie-muligheder på det sidste, men det er også bare nemt at lave bogeys og være på de sidste huller, ikke? Så det var først der, ikke? Hvor jeg går over de første 10-12 huller og bare tænker, jeg skal bare ud over stepperne. Det er jo ikke, altså en ting er, jeg har tænkt inden dagen, hvis jeg bare kan starte godt. Ellers, hvis man skal gå en rigtig lav, så er man nødt til at starte godt på de første 5-6 huller. Kom godt fra start. I hvert fald derude, ikke? Så jeg startede godt, så det var egentlig bare fokus et ben foran næste, så jeg kunne få lavet en birdie mere. For jeg vidste jo godt, at det er jo ikke nok, så starte godt, bære en 3-4 under, og så bare lave en enkelt birdie på vejen. Det var ikke nok. Man er nødt til at bare holde speederen i bund hele vejen til mål. Så det var først til allersidst, og jeg vidste, jeg gik jo stadigvæk. Der gik jo nok en lille times tid, før jeg var færdig til, at jeg reelt vidste, at jeg havde vundet. Det lignede lang tid, at det skulle blive et omspil. Så jeg var faktisk over på range og ligesom at holde mig varm. Og gik så over mod Collattens Green. Det ligger ligesom helt oppe i klubhuset. Der ligger først 10, og så jeg gik egentlig på vej derover, da jeg vidste, at de var på vej op mod Green på Latten. Og jeg kommer ligesom rundt, der er sådan en scoretavle, der kommer rundt med scoretavlen, og så ser de andre danskere der, de siger, at han havde åbenbart, der er med vi nummer 2, han har slået den over Green, og så har han haft dårlig leje, og så har jeg misset Green, så han havde sådan et pot for, eller han ikke misset Green, han havde et pot for 7 meter for par, og han skulle holde den, ellers så jeg ville vinde. Og jeg havde ikke hørt, altså de gør, hvad de sagde, jeg skulle have det helt bekræftet, for jeg troede på noget som helst. Men det er jo sådan et spilmæssigt højdepunkt, der vil jeg sige, det er klart det. Jeg tror lige, jeg kører videre 5 minutter, og så er der 10 minutter kvarter til spørgsmål bagefter. Når I er så mange danskere derude, og nu har du prøvet at vinde nogle gange, sådan en fejring, hvordan foregår det? Fordi I skal sikkert også nå et fly, og du skal sikkert spille 3 dage senere, og så videre. Men... Altså, der har været kæmpe stor forskel på de 3 her, hvordan fejringen har været. Så nu, den første ude i Indien var lidt speciel, fordi der er de fleste... Jeg har nået lige at se Lukas Mornørum, da jeg kom tilbage. Jeg kom først tilbage til hotellet der klokken 4, for der var en masse, jeg skulle tage nogle billeder og sådan nogle ting. Så nåede de at se dem, og så, for de var på vej til at få et andet fly, og så nogle af de andre danskere, de har misset godt, så de var ikke taget afsted. Så jeg kunne gå tilbage på hotellet. Mit fly det gik klokken 3 om natten, så jeg kunne bare bruge en 10-12 eller en 6-8 timer op på værelset der, og så tage i lufthavnen. Så det var rimelig antiklimaktisk. Så i Abu Dhabi, det var nok ikke den største erfaring, men derefter vi var færdige, det er lidt over frokost, eller klokken 3 eller sådan noget, vi var alle sammen på det samme fly direkte hjem der. Det gik også først midt om natten klokken 2 eller sådan noget. Men vi tog så og spiste, vi fik nogle øl selvfølgelig. Jeg fik hygget os lidt og fik noget mad derefter i golfklubben og ventede egentlig derude, for der var ingen grund til at vi ville tage ud og vente de 10 timer i lufthavnen. Og så var vi ude i lufthavnen, og så var vi alle sammen inde i, vi havde adgang til sådan en lounge, vi var inde i, og så sad vi hygget derinde, til vi skulle afsted med flyet. Og så her den sidste, nu gik der også så lang tid. Jeg var blevet med at sige til de arrangører, at jeg ville egentlig gerne nå et fly hjem i dag. Igen, jeg var nødt til at bestille et nyt fly, for jeg havde egentlig booket fly videre til Portugal. Så nu valgte jeg at sige, okay, jeg booker fly hjem. Velvidende, at jeg så vil tage afsted og spille i Irland. Jeg vil flyve afsted dagen efter. Og det her fly, jeg tror, det er Norwegian fly, der går klokken 6 eller sådan noget. Og der er alligevel lige 45 minutter til lufthavnen. Og jeg kan ikke huske, hvornår jeg kom ud derfra. Men altså, det er meget, meget tight, at jeg lige når jeg kommer. Jeg kom ud i lufthavnen, får sat min bil, og skal tjekke bagen ind. Det er jo sådan, det plejer. Det har jeg prøvet 100 gange. Jeg ved ikke, ham der skulle hjælpe med at tjekke ind der, han har ikke... Jeg er ikke sikker på, at han har set så mange golfbags, så jeg forstår faktisk ikke. Så han siger, jeg siger til dem, jeg går over ind og siger, at det er sådan self-check-in.
Så går jeg ind og siger til dem, men kan du ikke lige hjælpe, jeg har golfbag hjemme? Så du skal bare putte dig på båndet. Så siger jeg, den passer jo igen. Så siger jeg, bare putte dig på båndet. Putter den op på båndet, jeg kan bare se, den ligger bare i spænd, ikke? Der sker ingenting. Så siger han, okay, tag den her båndet, Så putter den anden op, han scanner den kører ind. Så siger han, okay, så skal du bare gå over til, og så siger jeg, fint nok. Og jeg går over og afleverer den derovre, og jeg spørger 3 gange. Er du sikker på, at det er okay? Så siger jeg, alles gut. Eller kommer hjem i København, og så kan jeg bare se min bag, den er i München. Du fik den til show. Ja, den kommer om onsdagen. Ja, fint. Så jeg fløj over mandag morgen. Kommer ind i turbussen, og så står der bare et nyt sæt. Det er bare bygget. Du er bare klar. Det leder mig til et andet spørgsmål, fordi jeg tror, der er mange, som... næste sidste spørgsmål, tror jeg, deromkring. Den luksus, der er derude, kan du ikke også... Fordi lige præcis sådan noget der. Ja, Vivi og Russell kan måske godt op så lidt en gang imellem, så nej, men altså, I må opleve nogle sindssyge ting, som vi andre ikke rigtig er fundet. Jo, nu vil vi starte med, igen, der er også kæmpe forskel på Challenge Tour og Europa Tour. Kæmpe forskel. Hvis det var sket til en Challenge Tour, at mine køller ikke var der, det er bare surt. Må du spille med et lånesæt. Og det her, jeg havde skrevet, jeg landede jo der om klokken 8 om aftenen i København. Og jeg kunne se, at jeg har et AirTag på min telefon, så jeg kunne se, at den bare var ved gate nede i München. Så jeg vidste godt, okay, jeg skal nok finde den og sådan noget, men jeg skrev alligevel lige med over til penge, jeg spiller pengeudstyr over til de har turbussen derovre i Tigers Open. Jeg skriver til dem og siger, hey, min bag er forsinket her, jeg burde nu have fået den inden, men om vi ikke kan hjælpe med noget. Så siger de, ja, det er fint, vi går i gang med at bygge det. Og så, ja, det er som sagt, jeg kommer derover der om mandagen. Jeg tror, jeg er på golfbanen klokken 1 eller sådan noget om eftermiddagen, og jeg går ind i bussen, og så sætter jeg kan se, lige som jeg går ind i bussen, så er timingen rigtigt, for at den satte den sidste kølle i bagen. Fuldstændig kopi, samme loft, leje, specs, det hele. Står der bare en ny bag med, der var også sådan der, de havde navn på det hele. Det stod bare klart. Og det er sådan nogle ting, og det skal jeg bare passe på nu. Nu bliver det lidt, vi bliver rimelig spoiled i forhold til sådan nogle ting. Nu er jeg så endnu mere spoiled, at jeg skulle så have stadigvæk, jeg vil gerne have mine normale køller. Mine potter kunne de ikke bare lige lave, de havde nogenlunde tilsvarende, for den er lidt speciel. Det er jo sådan jeg har sådan en armlock som lang potter. Så jeg vil stadig gerne have min anden bag. Og den kommer, jeg tror den landede i København tirsdag eftermiddag først. For der var ikke, eller tirsdag eller onsdag, måske tirsdag eftermiddag. Og så det var klart, hvordan får jeg den lige over, jeg skal ikke lige sende den over. Så jeg fik min søde mor, hun hoppede på flyet om morgenen, fløj over min bag, min manager kom op. Han kørte ned til Dublin Lufthavn. Morgen får bagen der, går ud igennem, afleverer til min agent, så vender hun om og går hen og tjekker ind igen. Og der mente min manager også, han sagde på godt engelsk, next Mother's Day, you have to go deep. Så må vi se, forhåbentlig kan jeg spille lidt store turneringer næste år, så jeg vil være lige nødt til lige at flotte mig lidt. Fortjener de i hvert fald. Det lyder sådan. Du sagde også før, at du afleverede lejebil på Challenge-turen. Men sådan det skal du heller ikke rigtig bekymre dig alt for meget om så på DP World Tour? Nej, det vil sige, udover måske lidt dunneling, som er lidt krænglet sådan rent logistisk, så de fleste gange så er det et courtesy-bil, så der er sådan en nummerting, man ringer bare, så bliver man samlet op. Og så ellers så fungerer det sådan, hvis man bor på en af de normalt, hvis man bor inden for en vis radius af banen, eller hvis man bor på en af de officielle hoteller der. Så for eksempel nede i Madrid der, så kan jeg bare sende besked som nummer. Jeg vil gerne hentes klokken 9 i morgen, og så kommer du ud i morgen klokken 9, og så holder den BMW klar til dig. Og så bliver du ellers kørt afsted. Men sådan var det også, da du var junior med dine forældre, husker jeg. Ja, Nå, jeg vil slutte DP World Tour på Furesø. Hvordan bliver det? Jeg tror ikke måske det. Jeg ved ikke om det hele er sådan. Det bliver fuldstændig fantastisk. Jeg er svært ved sådan helt. Det bliver en fuldstændig magisk uge. Jeg er måske svært ved at forestille mig præcis, hvordan jeg kommer til at have det, men det bliver da helt vildt specielt.
og forventninger til... Du var kisteglad for den opbakning, du fik på Lübker, men her bliver det vel forhåbentlig bedre. Nej, det bliver fuldstændig imminent. Jeg håber virkelig, at vi får godt vejr. Jeg har jo sagt, de fleste af de andre internationale spillere, der når vi spiller, siger, hvorfor er vejret så dårligt, Danmark siger, det er bare derovre på den anden side af landet. Og herovre, der er vejret altid godt. Og banen, kan den stå den test? Jeg tror, hvis vi får godt vejr, så hvis vi ikke får alt for meget regn i ugerne op til, så tror jeg godt, banen kan stå den test. Vi kan godt få Greens hårdere hurtigt herude. Så jeg tror, med den baneopsætning, de kommer til at have med de konverterende par 5 måler. Og generelt set, de fleste af de baner, vi spiller, det er næsten ligegyldigt, hvor svær en golfbane er som rent designmæssigt. Hvis den er blød stand, så piller vi den fra hinanden. Jeg tror, at hvis vi har banen herude, vi får den til at spille rigtig hård og hurtigt, og der kommer lidt vind, så skal den nok kunne bide fra sig. Så er den jo tricky i mange områder. Jeg så det jo gerne, at Greens var måske lige en tand blød om gulvet. Bare en lille smule. Ja, det tror jeg. Jeg tror, du er den eneste, der har det sådan her. Jeg skal lige høre, hvad vil du være tilfreds med at gå fra den uge med resultatmæssigt? Det er et godt spørgsmål. Du spørger også i stedet for. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil være tilfreds, hvis jeg er i contention. Så vil jeg være tilfreds. Hvad det så er, men jeg vil have en mulighed for, det kommer ind nærmest weekend, jeg vil have en mulighed for at kunne vinde. Det vil vi andre også gerne. Ja. Er der, det var jeg kender ikke engang tidsplanen om, hvor meget tid vi har. Men, du kører bare. Men, 10 minutters Q&A. Ja, jamen jeg trisser rundt med mikrofon, og så, jeg synes det vil være fint også over for Rasmus, men også over for resten. At man lige siger sit navn, inden man kan stille spørgsmål. Hej, jeg hedder Henrik. Hej. Jeg var så heldig at følge dig op i Skotland, Donny Links. Super flot spil. Jeg er nysgerrig, fordi at jeg så dig træne, og du er utroligt fokuseret, du går med din caddy. Din caddy, undskyld jeg siger det, han ser meget bund ud. Altså, han ligner en udsmider fra en engelsk pop eller et eller andet. Er det korrekt, eller hvad synes du? Nej, det er måske næsten modsat. Han er simpelthen så hyggelig en fyr. Okay, ja, det tror jeg også, men det vi spørger om, det er, hvad er det samarbejde med ham? Hvad betyder han for dig? Hvad er det, han gør godt for dig? Igen, det er en af de ting, jeg startede med ham allerede her i april. Brian, han har tidligere gået for Niklas Koncerts jeg tror han arbejder for ham i 14 år. Og så har han været med, han er australier, bor i Thailand nu. Og så har han været med John Senden. Han startede med John Senden helt tilbage, det var faktisk John Senden. Jeg mødte ham nede i Australien. John Senden, det var faktisk, de plejede at spille golf sammen helt tilbage i sin tid, og så har John der spurgt, om han ville gå caddy et par uger, og så gik det godt. Nej, men han hjælper mig med. En ting er, at jeg har jo sådan, selvfølgelig skal han være god i sine ting, i forhold til at forberede, han skal vide, okay, når jeg står over et slag, hvis jeg så spørger om, okay, hvor langt har vi til bagkanten her? Det er bare, at der er svar med det samme, hvis der er et eller andet, vi er i tvivl om, siger, hvor er vinden her præcis? Jeg laver også selv, og prøver selv at få en længde, der vi er enige om, okay, så vi prøver at slå det slag her. Men bare det, hvis der er et eller andet spørgsmål, der popper op, inden jeg skal slå, bare det med, at han har et svar lige med det samme. Og så er det jo sådan med en caddy, at vi bruger jo ekstremt mange timer sammen. Så en ting, der også er vigtigt for mig, det er en ting, at han er god som caddy, men det er også vigtigt, at vi har det hyggeligt sammen og går derude, når vi bruger så mange timer. Det vil være lidt hårdt, hvis jeg gik med ham, så synes han var en idiot, når vi bruger så mange timer sammen. Ikke? Så for mig, han er virkelig dygtig, han er vel forberedt, og så har vi det skide hyggeligt. Perfekt. Vi fortsætter her. Ja, hej Rasmus. Hej. Jeg hedder Peter. Jeg er ude på at lade tænke på, om du nogensinde bliver træt af at rejse og stå frem og tilbage kl. 3 om natten med fly og bo på hotel og sådan noget. Og hvis ja, hvad du så gør for at mindske den træthed forhold? Altså jeg vil sige nu, så en ting er, jeg tænker, du er træthed i forhold til bare sådan træt med at rejse, eller at være træt af, at du har været afsted mange gange i træk? Eller er det mere sådan noget, hvis du siger, okay, du rejser på tværs af kloden, nu lander du, okay, du er træt, hvad er for at gøre, for at du så bliver frisk til at være klar til at kunne spille?
Eller er det, hvis du bliver træt af at sige, okay, jeg er træt af lige at have så mange turneringer? Det er det der med at være træt af at have så mange turneringer. Jamen, det løb jeg jo lidt selv ind. Jeg vil sige, da jeg landede fra Korea, inden jeg skulle ned og spille på Mallorca, der var jeg fuldstændig råtten. Jeg havde spillet, jeg tror det var den 5. turnering, jeg spillede i træk. Men ligesom det, at en af de ting, jeg har gjort, også hvis jeg spiller mange turneringer i træk, og nogle gange, så er det vigtigere for mig at være frisk og få ligesom prioritere at have meget energi, end at være absolut bedst forberedt. Fordi jeg kan være nok så velforberedt, men hvis jeg er tør for energi, så hjælper det ikke noget, så kan jeg ikke præstere. Men en ting bare at være super konsekvent ved, at jeg får nok søvn, jeg spiser rigtigt. Men også bare, hvis jeg kommer i en situation, hvor jeg siger, okay, nu kan jeg godt mærke, at jeg er træt, så får jeg også taget de pauser, der skal til. Jeg sagde jo bagefter det, nu endte jeg med at tage noget og spille i Australien. Men det er blandt andet også derfor, jeg havde den stræk der, blandt andet også derfor, jeg ender med at have taget fri her hele december. Fordi nu havde jeg 2 uger der efter Mallorca til Australien, men jeg har brug for, jeg vidste godt, jeg kunne godt mærke på mig selv, at jeg har brug for at have mere end bare 2, og jeg har brug for en hel måned til lige at få helt ro på. Andre spørgsmål? Ja, jeg hedder Thomas. Sidst vi talte sammen, det var lige inden du skulle til Australien. Vi lavede sådan en fin video med dig til det her medlemsmøde der. Og der sagde du til mig, at du lige havde fået en lejlighed, og så sagde du, at den så egentlig fin ud og så videre, men du vil ved med, når du går hjem fra Australien, så har din mor malet den. Der stod super skarp. Det er svært. Må man sige køling? Ja. Det værste af det hele, jeg har jo fortalt det til flere af de andre kolleger derude, ikke? Jeg sagde, at jeg købte lejlighed. Jeg føler ikke, det er ikke en af de situationer, jeg spørger jo ikke om hun ikke vil male det, så jeg ved bare, hun kan jo ikke lade være. Simpelthen ikke lade være. Så, det har været godt. Tingene har løbet ind i det, der hedder leveringstid med en masse møbler. Jeg fik lige en besked af den anden dag, at nu mit spisebord og sådan noget, at jo, nu havde de modtaget ordren, de ville levere om 9 uger. Klar nogle flere kost, så du er stadig hele tiden. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Ja, jeg hedder Ole. Jeg vil høre, er du nogensinde blevet tilbudt at skifte til andre klubber, hvor de har tilbudt et eller andet beløb? Og hvis du er, hvad er det så, der har holdt dig til at blive fod? Jeg er ikke som sådan blevet tilbudt et eller andet beløb for at gå til andre klubber. Hellegilde havde prøvet at lege lidt med det, og man siger, skal du ikke lige til Smør? Man siger, nej, det skal jeg ikke. Det skal være heroppe og spille heroppe. Og det er også en af de ting, jeg har nyt nu. Er I klar, at vi har haft meget travlt i år. Men nogle gange, når jeg nu har en uge, hvor jeg er hjemme, hvis der nu er en Danmarks turnering, så er jeg ud og så spille, så der må holde det. Jeg synes, at det er fedt. Det er klart, at jeg så gerne lige rykke lidt højere op i divisionen, blive ved med at komme frem med. Men det er sådan en ting, som jeg synes er mega fedt, jeg kan ud og spille. Igen også, jeg nyder virkelig den tid, jeg også bruger som af Russell. Ikke? Det er klart, at vi har brugt så mange timer helt tilbage. Også selvom Russell ikke er min primære træner mere, så bare igen at kunne bruge tid med Russell og tid med holdet, det synes jeg er mega fedt. Niels her, du virker utrolig... du virker utrolig velafbalanceret omkring alt, omkring spillet, omkring træning, omkring, jeg synes alt, hvad du snakker om. Er du din egen psykolog, eller har du læst bøger om sådan noget? Det virker som om, du bare er rolig og afslappet omkring alt. Det er lige indtil, hvis jeg nu kommer bagud og er ved at tabe eller noget. Jeg tror et eller andet sted, altså nu arbejder jeg arbejder med en sportspsykolog i forhold til golfen. Men så tror jeg bare, mange af de ting og mange af de, man kan sige mantra, de ting jeg lever efter, det er, jeg har lært utrolig meget i USA. En ting er, at du har golfen, men nu de coaches, der var derovre, både golfcoach, nu er de ikke nødvendigvis swing-coaches, men de var selv gode spillere. Alle sammen, selv vores fysiske træner var ekstremt dygtige spillere. Så alle de ting rundt om, en ting er swing, og en ting er, okay, du kan blive god til at slå en driver, som alle de ting rundt, de ting jeg har sagt, det her med at finde en vej, bare finde en måde, gå den bedst mulige rundt med det du har på dagen, det her med at være det eneste slag, eller nogle af de ting, det er ting, de bare har sagt så mange gange derovre.
Og det er virkelig taget til mig, fordi igen det, at de spiller, de endte jo så med ikke at spille PGA-tur. De havde spillet professionelt og var virkelig, virkelig dygtige, både college, jeg tror, de har, mener de alle sammen har spillet Walker Cup minimum en gang, ikke? Som er USA mod GBNI som amatør. Så det er alle de ting, jeg har hørt derovre, det er ting, jeg virkelig har taget til mig. Hvor mange timer bruger du så sammen som psykolog? Sportspsykolog? Så jeg taler med ham cirka en gang hver 4-5. uge, og så er klart, så arbejder der nogle ting, jeg arbejder på, nogle teknikker og sådan noget, som jeg arbejder videre med, og så samler vi op og siger, okay, hvordan er det gået de sidste par uger? Hvad tænker vi, jeg skal med? Hvad oplever jeg, hvis der er noget, der siger, okay, nu begynder jeg at opleve det her. Nogle af de ting, vi på landet har snakket meget om, det er jo det her med, at i første front, når vi er helt tilbage, når vi starter med at arbejde, det er det her med, at det, når man ser på nogen, de kan se ud, om de er igen iskolde, der mærker ikke noget pres, men det her med, at alle er presset, ikke? Og det er ikke noget med, at man prøver at skjule det her, mere det her med, at man accepterer, okay, jeg føler mig virkelig presset lige nu. Han beskriver det lidt som om, at hvis man har alle mulige tanker, så får det lidt på afstand, så kan man godt se rundt om den, så det ikke bare optager alt. Så det her med at acceptere det, jeg siger, fint nok, okay, hvad er det egentlig, vi prøver på, hvad er det for et slag, jeg prøver på, og så videre. Det er meget, det er nok det, jeg har brugt mest tid på, at være, igen, ikke at løbe fra, at man føler sig presset eller videre, men bare acceptere, okay, det er præmis, det er jo et eller andet sted, det vil jo være lidt, det er jo derfor, vi træner jo. Vi træner jo, fordi vi gør ved de her pressede situationer. Det gør, når man står i dem og siger, føles ikke rart, men det er jo derfor, vi gerne vil være der. Det er derfor, vi træner så hårdt. Sidste spørgsmål. Jeg hedder Erik. Jeg har været medlem heroppe i 12-14 år. Og som jeg husker, tillykke med dit medlemskab som jeres. Jeg er ikke helt klar om, det er korrekt, men i den tid, jeg har været her, så tror jeg, at det her det er den tredje, der blev æresmedlem. Og hvis man spurgte Andreas Hardø for nogle år siden, da han blev det, hvor ser du dig selv om 5-8 år? Så ville han have sagt, DBU. Det næste, det var jo Kronprins Frederik. Hvor ser du dig selv som om 5-8 år? Han ville sagt kongen. Det var så. Men hvor ser du dig om 5-8 år, sådan på den seriøse måde? Så bor jeg i USA og spiller golf på PGA-turen, sådan som tingene stod lige nu. Og bosat derovre? Jeg er bosat derovre. Jeg vil nok bosætte mig i enten i Stillwater, Oklahoma, hvor jeg var, eller i Dallas. Så jeg har en masse venner fra college, som nu ikke golfvenner, som de fleste af dem, de var fra Dallas-området. Så 5-8 år, spiller golf på PGA-turen og bor i Dallas. Hvad er den væsentligste årsag til, at danskere har svært til indtil nu at slå igennem? Og på PGA-turen? Ja, det er en spillet er en lille smule anderledes. Det er nogle andre kompetencer, det lige kræver. Det er jo faktisk sjovt nok, nu når jeg tog hjem fra USA, lige de første uger, så skulle jeg lige indstille mig på, at det er nogle andre ting. For eksempel i USA. I USA vil du godt slå, der gælder om, du skal slå bolden højt. Ekstremt højt. Du slår driver på alle huller. Der er generelt ikke lige så meget. Der er ikke lige så mange strafslag med out of bounds, så er der, men du skal stadig ramme fairways, og så er banerne længere, og du bliver nødt til at slå bolden højt. Du spiller generelt i varmere forhold, du spiller generelt med mindre vind. Om så kommer hjem i Europa på sådan et koldt dansk sommerdag, og det så er 14-15 grader, og der står en stiv cooling ind i, så går bolden lige pludselig ikke så langt, som den gør, når du spiller i Florida der om efteråret, eller spiller der om sommeren, når det er 28-30 grader derovre, der ikke står nogen vind. Så det er nok den største forskel, det er, at banerne er anderledes, og de vejrforhold, du spiller i, er anderledes. Yes, skal vi lige række mikrofonen herover, så tror jeg lige Lotte vil sige et ord. Ja. Jeg er Lotte, og jeg er formand her for klubben. Så jeg tror, der er jo sagt rigtig meget i aften om din karriere, Rasmus, og du er jo virkelig en Furesø-dreng, så nu har jeg været med i 50 år, og jeg kan huske dig, også fra at du var noget mindre end Thomas. Så vi synes, at kvad du er så dedikeret til vores klub, og vi selvfølgelig også glæder os vildt meget til næste år, og håber bestemt, at du kan gøre dig rigtig godt gældende. Jeg ved i hvert fald, der sidder en direktør i Dansk Golfunion, der siger, Lotte, Rasmus vinder. Så, det var Flemming, der har været i gang der. Det ved jeg ikke. Morten Bachhausen har stor tillid til dig. Men
Vi vil godt påskønne dit engagement i klubben fortsat, og uanset om du ender i Dallas, eller hvor du ender, så kommer du måske engang hjem igen, og så skal du være hjertelig velkommen her. Så tillykke med det, og pøj pøj. Tusind tak. Yes, vi vil bare lige sige tak til Thomas og Rasmus, for at I vil bruge en onsdag aften herude. Det er jo super glad for, jeg synes det var mega inspirerende. Hvis du kan komme på de workshop, så får du spil. Men tusind tak, jeg synes det var fantastisk spændende, så mange tak. Du får lige den her, Thomas. Tak for det. Skal jeg ud med køleskab? Eller også skal du bare give dem til I kan starte afdraget. Ej, nu var det jo sådan, at jeg vandt den turnering, jeg vandt nede i Tyskland, den var sponsoreret af Big Green Egg. Så de sendte mig faktisk en grill, så den har de selvfølgelig fået. Lige præcis. Jamen også for mig i hvert fald, tak fordi I kom. Det var dejligt. Det gør det lidt sjovt. Ja, tusind tak fordi I gad at komme. Det betyder rigtig meget. Jeg håber selvfølgelig at se jer alle sammen ude her til DP World Tour på Furesø næste år. Du kan være bare. Må vi råbe? Ja, det må I. Fuld gas. Det er godt. Tak. Jamen, hvad hedder det? Som sagt, der bliver mad, og ikke så længe til dem, der er bestilt, men alle andre er også velkommen til at bestille derinde. Så tak for det. Til jer,